Så mangler jeg kun en lille kapitel mere. Kan I holde til det? Det kan I. Wow. Det hedder reptilhjernesblom. Reptilhjernesblom, ja. Uha. Her har vi lidt undervisning i nervesystemet igen. Så Sten, nu bliver jeg fotograferet bagfra. Vi snakker i dag meget om de tre hjerner. Og der har vi reptilhjernen, den ser lidt sådan ud. Kan man sige, det er sådan nogenlunde. Ligesom sådan en stamme, en hjernestamme, der så kommer op midt inde i hovedet. Der har vi vores instinkter. Og dem har vi brug for. Alt det, der bare kører for os. Åndedrætter og hjerte, alle de her instinktive funktioner, som krybdyr har, slanger og alligatorer, krokodiller og komodovaraner. De lever jo et godt liv, sådan nogle reptiler. De kan jo ufattelig mange ting i virkeligheden. Men de har tre vigtige funktioner, det er kamp og flugt og frys. Sådan hernede har de frys, det er sådan den nederste del. Det er ikke så meget reptilhjerne, der går i frys. Det er faktisk vores amøbehjerne. Ja, eller det er agurkefisk tilstanden, kan man kalde det. Så det er rigtig lavt nede. Ja. At gå i frys er jo lidt det samme som at gå i hi. Gå i dvale. Sex hører også ind under reptilhjernen. Formering. Så alt det med instinkter og kæmpe. Og det, der sker i verden i dag, er jo meget reptil. Hjerne-agtigt, ikke? Lad os sige. Så har vi vores pattedyrshjerne, som ligger sådan her, sådan lidt som en hestesko omkring. Og sjovt nok, så vi kan jo godt knytte os meget til dyr. Vi kan knytte os til alle slags dyr. Selv reptiler kan vi knytte os til, ikke? Men de knytter os jo rigtig meget til hunde, for eksempel. Altså, hvem af jer har ikke haft en rigtig god hundeven eller katven? Er det nogen af jer, der ikke har haft en rigtig god hunde eller katven? Eller veninde? Det er tilknytninger og det er følelser. Og spejlneuroner, altså den her med, hvad gør de andre, hvordan ser de andre ud i hovederne? Er de farlige? Ser de noget, der er farligt? Oplever de noget, der er farligt? Skal jeg løbe nu? Eller hvad skal jeg? Det er følehjernen, der siger det. Ser de sure ud? Ser de gale ud, ser de farlige ud. Det foregår bare hele tiden her. Og så afspænder vi hinanden med at smile, og med at være venlige, og med at nusse, og være berøring, og alle de her ting, som vi nu gør, og snakke sammen. Det er jo mere menneskeligt, men men alle de her sansninger, vi har herinde på automatpiloten. Det var en sans her, når jeg er trygt og rart. Nogen er jo lidt træt. Men I er jo venlige, og I er jo rare. I kan godt rumme en hel del. I kan jo rumme fantastisk meget i virkeligheden. Nej, jeg sidder her og hører. Ja, og det er aften. Det synes jeg godt gået af, ja. Så jo, jeg føler mig vældig tryg her, mit pattedyr.
min limbiske hjerne, så min følehjerne, den føler sig rigtig godt tilpas her. Fordi der, det er godt at være. Vi har lille hjerne her, og så har vi den kognitive hjerne, sådan ud over alle grænser her, er det ikke sandt? Jo. Med sådan bevidsthed i præfrontal. Og det er her, vi taler sammen og har det samme sprog, og det er her, vi er. Og når jeg står og underviser, så er jeg jo rigtig meget i den kognitive hjerne, den tænkende hjerne. Men jeg er også en hel masse i min følende hjerne, fordi jeg er sådan en sanseperson, der også bruger det. Og jeg skiller det ikke så meget. Når man har et traume, så er man nogle gange enten tænkende eller følende. Nogen, der er traumatiseret, er i kamp og flugt konstant. Og det hjernen gør, når vi er traumatiseret, det er, at først lukker den ned for tænkning, så lukker den ned for følelse. Det er ikke hensigtsmæssigt at tænke, hvis man nu, der kommer en bagfra med en stor økse. Så står jeg her og tænker, skal jeg nu løbe, eller skal jeg kæmpe? Det vil jo slet ikke være hensigtsmæssigt for systemet. Så ville man jo, skal jeg tage kampen op med ham, eller skal jeg løbe? Hvis vi skulle tænke der, så var vi døde rigtig mange gange, før vi har nået at tænke tanken. Så det er sådan lige, i faresituationer, så er den væk, så har vi den ikke. Så har vi simpelthen ikke sådan en kognitiv hjerne. Og vi har heller ikke brug for at være empatiske. Og sådan, vi skal ikke begynde at føle, hvad ham der øksemorderen, om det nu er synd for ham, nej. Det siger vores instinkter, at det vil være dumt. Så vi bliver vores reptilhjerne, når vi møder en øksemorder. Og det er det mest hensigtsmæssige. Er det ikke vidunderligt, at kroppen er skabt så godt, som den er? Det er bare det design, den har, at den gør det her. Og det er bare super smart. Men det er ikke altid, den bare lukker op igen. Det gør den ikke altid bare sig selv, hvis vi er tilstrækkeligt traumatiseret. Så bliver vi der. Så nogle mennesker, de er i kamp, flugt. Helt liv. Så man forstår nogle gange ikke, hvad der er. Hvad er det nu, jeg gjorde, der fik ham til at fare sådan op, eller det er fordi han er aktiveret der, og hans andre bevidstheder, de er simpelthen bare lukket ned, så han er kun der, eller det er jo ikke kun ham, der er der, det er mange mennesker, der hele tiden er kæmpet. Det kan også ske det samtidig, at her, kamp og flugt, der udskiller vi jo. Når man er der, så kan man ikke rigtig tale sammen. Der er ikke rigtig mulighed for det. Det er ligesom ikke rigtig det, der foregår. Så hvis man kommer til en af de her psykologer, baserer sig meget på at tale, så er det rigtig svært at forstå, at man taler med en blå person, ikke? Der taler med en rød person. Der er ingen connection. Der er ikke nogen mulighed for at få en connection der. Men når reptilien er bange og har lukket ned på amøbestadiet, så kan man få den beroliget ved at tale reptilhjernesprog. Og reptilhjernesprog, det foregår i rigtig, rigtig langsomt tempo. Det
Det er sådan noget med, at man siger en gang imellem en lille bit smule. Og når man sådan spørger ind som terapeut på reptilhjernesprog, så spørger man sådan, så hvordan fornemmes det inde i dig? Eller? Hvordan mærker du det? Man spørger til sansning. Man bruger sansesprog, fordi det er sansesprog, der bliver forstået her. Man spørger ikke efter meninger, eller holdninger, eller overvejelser, eller hvad tænker du, eller man spørger hele tiden efter, hvad sker der nede i din venstre fod? Jeg synes, jeg kan se, den bevæger sig. Kan du lave den bevægelse meget, meget langsomt og mærke efter, hvad der sker i den fod? Meget, meget langsomt. Så når man trænet en syvendedels tempo af, hvad du ellers ville tale i, så kan man få kontakt med reptilhjernen. Den er meget langsom i opfattelse af ord og forståelse. Og når den sådan bliver beroliget, for den har jo kæbret de her hjerne, når den så bliver beroliget, så begynder den sådan at åbne op til følelserne. Folk, der er i reptilhjernen, de kan ikke se dig. De aner ikke, hvordan du ser ud. De har kun deres egen opfattelse af tingene. Og der er du farlig. Så når man er terapeut for sådan en, der sidder i reptilhjernen, så skal man, jamen, så kan man lige så godt lade være med at begynde at smile, eller kigge, eller have kontakt. Der er ikke noget. Der klinger der. Du kan ligesom ikke berolige nogen med hjælp af mimik. Men det kan du, når de begynder at åbne op til pattedyrshjernen. Så kan du smile, og så kan du sige, se mig, og hvordan har du det med, at jeg sidder her? Er det trygt nok for dig? Eller, hvordan har du det med, at jeg sidder her? Så begynder der at ske noget. Men det er det ikke. Det er det ikke kontakt. Det er det kontakt. Der kan de sådan. Der er de virkelig motiveret for, at der er mimik. Og du kan øjeblikkeligt mærke med dine sanser, at nu er de på vej ud af frys eller ud af kampflugt. For nu begynder de at kigge på dig. Nu begynder de at tage kontakt. Og så nogle gange, hvis man har lavet en rigtig god åbning og terapi, så spacerer det ligesom lige sådan lidt, og så begynder de at blive reflekterende. Så begynder de at opdage, hvorfor det nu lige var sådan. Så kommer der mere en sådan overordnet eksistens ind med, nu ved jeg, hvorfor det traume skete. Det var jo for, at jeg nødvendigvis skulle åbne mig for nogle andre planer. Så kommer den spirituelle med hjerne, den tænkende hjerne, den logiske hjerne, og så kommer den spirituelle hjerne med ind. Og så er det ligesom åbnet og flov hele vejen igen, og helt ned til Jofabe. Ja, det er sådan, at ja. Den frontale hjerne. Ja. Stress er angst. Ja, ja, ja. Ja. Det gør den. Tid og mange gange, så siger de jo, at jeg dør virkelig med at huske. Jeg kan ikke huske aftalen. Jeg kan ikke min hukommelse. Gudskelov, så sparer det jo energi. Ja, lige præcis. Jeg tænker også, det er som at slukke ned på fyret. Ja, ja. Og det er nødvendigt. Det er en hjælp, ja. Det er det. Hun kørte hjem fra arbejde, men hun blev ikke, hvordan hun kom hjem. Nej.
Ja, det er jo ikke bevidstheden. Nej, men det er jo det reptile jeg, der har en hule et eller andet sted, der sådan er tryg, eller slangen har et rede, eller... Ja. Jeg kan kun sige, at det er stress. Men der er jo ligesom... gudskelov, der er andre dele, der fungerer, selvom... Der er jo gudskelov andre dele i en, der fungerer. Ja. Ja, men det... Hvad er det så, der... Ja, men jeg tænker, det er det instinktive jeg. Ja. Men man kan jo arbejde med det, hvis hun har en eller anden tro på, at der er nogen, der har guidet hende, eller hjulpet hende, eller ført hende. Så er det vældig godt at holde godt fast i den tanke. Hvis hun har en følelse af, at det er nogen, der er ligesom taget over, eller at der er nogen, der, at der er noget hjælp at hente. Så er det også noget, der kan åbne ned til. Åbne det til hjernen, så man får et bedre flow gennem hjernen. Det er bare det med at føle, at der er en hjælp. Er jo en ressource, som er god. Var det meget? Der er meget mere, men, men jeg synes ikke, at jeg behøver at undervise jer mere i dag. Jeg har ligesom fået det, som er vigtigt. Ja. Selv tak. I har været godt nok været. Wow. God. Tålmodig. Selv tak.